Er du forvirret omkring, hvordan tilskud til fysioterapi fungerer, så er du formentlig ikke den eneste. Tilskud, rabatter og alle de her ting kan være rigtig svært at forstå, når man ikke er inde i miljøet. Derfor vil jeg de næste par minutter prøve at forklare så godt som muligt alt, du skal vide, når du får en henvisning fra din læge. Det starter med, at du mærker smerter et sted på kroppen og henvender dig til din læge for at være sikker på, at det ikke er noget alvorligt. Herfra vil din læge formentlig videresende dig til en fysioterapeut. Du har nu to muligheder. Du kan vælge at henvende dig til en fysioterapeut, som arbejder inden for overenskomsten, eller du kan vælge at henvende dig til en fysioterapeut, der arbejder uden overenskomst. Og her arbejder smertefys.nu uden for overenskomsten. Når du har en lægehenvisning, så har du per automatik mulighed for at få tilskud fra den offentlige sygesikring. Humlen i det er, at du kan kun modtage det her tilskud, hvis du henvender dig til en fysioterapeut, som har overenskomst. Det vil sige, at din faste pris, hvis du henvender dig til en fysioterapeut med overenskomst, det er 273 kr. Den oprindelige pris er 450 kr, men der vil sygesikringen hjælpe dig, så du kun skal betale 273. Så du får altså et tilskud på omkring 180 kr. På en normal konsultation er det det samme, der vil det koste omkring 286. Men fordi du altså får sygesikringstilskuddet, så vil det kun koste dig 174. Som klinik uden for overenskomsten kan vi desværre ikke give tilskud fra sygesikring Danmark eller fra sygesikring undskyld. Det betyder til gengæld, at vi kan fastsætte lige de priser, vi ønsker. Og derfor har vi i smertefys.nu valgt at sænke priserne, sådan så de matcher næsten dem, som du kan få, hvis du henvender dig til en klinik inden for overenskomsten. Den eneste forskel er normalkonsultationerne, hvor der er en lille forskel. Til gengæld så har vi planlagt nogle klippekort, som du kan købe, hvor vi matcher prisen, som det vil koste inden for overenskomst. Det vil sige, at vi forsøger rigtig meget at udligne de prismæssige forskelle. Så selvom du ikke får dit tilskud, som du gør inden for overenskomsten, så får du det altså til en nedsat pris generelt, som gør, at det næsten matcher det samme niveau. Og hvad er fordelene så ved at skulle henvende sig til en klinik, som arbejder uden for overenskomst, i stedet for en, som arbejder inden for overenskomst? Nogle af de fordele, der er blandt andet, at du får tilskud fra Sygeforsikring Danmark. Det er typisk gruppe 1, 2 og 5, som kan give de her tilskud. Du skal bare oplyse det, når du henvender dig. En anden god ting er, at der som regel er rigtig kort ventetid her i forhold til en klinik, der arbejder inden for overenskomst. Inden for overenskomst kan der være op til flere ugers ventetid nogle steder, mens der uden for overenskomst, der vælger vi altså at tilbyde ventetid i gennemsnit på 1 til 2 dage, så du kan komme til hurtigere til og nogle gange samme dag endda. Den sidste ting, som er en stor fordel ved at henvende dig til en fysioterapeutisk klinik uden for overenskomst, som vi er, det er, at vi kan selv skræddersy, hvor lang tid vi har lyst til at give per behandling. Det vil sige, at vi arbejder med blandt andet første konsultationer op på 60 minutter, hvor når det er et fastlagt beløb, så har klinikkerne inden for overenskomsten ofte kun 30 minutter til de her førstegangsbehandlinger. Det betyder altså, at vi har længere tid, og vi kan lige yde det lidt ekstra, for at du kan komme af med dine smerter.